Vi skal åbne vores lørdagsbrevkasse, hvor vores parforholdscoach eller rådgiver Lasse Bauer, han giver gode råd til jer derhjemme om kærlighedslivets op- og nedtur. Hvad end du er single eller du lever i et parforhold. Og i dag der handler det om løgn, for vi kender nok godt alle sammen det her med, at vi måske lige stikker kæresten en lille løgn. Det kan være om, hvis man har købt dyre sko, prisen på dem. Men det kan også være meget mere alvorligt, som kan få fatale konsekvenser i parforholdet. Og altså, velkommen til dig, Lasse Bauer. Det er dig, som jo altid svarer på seernes spørgsmål. Og vi har bedt folk skrive ind hele ugen via Facebook eller vores mail. Og vi har fået 2-3 spørgsmål, som vi vil dykke ned i i dag. Ja, altså vi har fået flere end det, men vi dykker ned i de 2-3 af dem her. Og lad os bare kaste os over det første. Det handler om løgn fra en anonym pige, der skriver: min kæreste og jeg er 21 og 20 år, og vi har nu været sammen i 6,5 år. Vi bor sammen, hvilket vi har gjort i 1,5 år nu. Vores forhold er meget afslappende, og vi synes, vi giver hinanden plads. Men min kæreste lover mig rigtig mange ting, som han bare ikke holder. Han lyver faktisk næsten hver dag over for mig alle mulige ting. Eksempelvis, med sex. Han siger, at der ingenting er i vejen, og han altid har lyst til sex og snakke frækt og alt det der. Men det ser jeg altså bare intet af. Som om han ved, hvad jeg vil høre, og så er det det, han siger, uanset om det er, hvad han selv mener eller ej. Hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Det første, hun skal gøre sig klart, det er, at hun kan ikke styre hans adfærd. Det kan ikke lade sig gøre helt grundlæggende. Han lyver, og han lyver af en årsag. Det er sådan, når vi lyver over for andre mennesker, så er der typisk to grunde, der kan være det. Det ene er for at opnå noget, og det andet er for at undgå noget. Så der er garanteret et eller andet i det her tilfælde, han gerne vil undgå. Altså, det er jo meget interessant. Det er jo emner som sex blandt andet, han kommer udenom og lyver lidt om. Og der er åbenbart, måske er det det emne, der er det store springende punkt i forholdet. Måske er det andre ting, hvor de ikke har særlig god kommunikation eller tillid til hinanden. Men altså det her med, at der er jo rigtig mange, som lyver om sex. Jeg tror, hvis man spørger mange mænd, så vil man ofte sige, at det er altså kvinden, der lyver her. Der er det så omvendt. Ja, præcis. Ikke? Der er det en mand, der lyver. Altså hvad gør man, hvis man har en kæreste, som lyver om sex? Hvad enten det er for at undgå det, eller for at jeg har fundet mere? Altså som hun skriver, han siger det, som han ved, jeg gerne vil høre. Ja. Men hun tror ikke ham. Altså, jeg har vildt meget lyst til dig, skat, og vi skal også styrke af sex, men det sker bare ikke. Det var så ærgerligt, der røg tiden, løb tiden ud der. Ja. Præcis. Jamen, hun kan ikke gøre så meget andet, end at en væsentlig ting, hun kan, det er at skabe noget tillid til ham og omkring deres dialog i det hele taget. Så går hun sætte sig ned over for ham og siger, prøv at høre her, der er nogle ting, vi ikke er helt enige om, og der er nogle ting, jeg oplever, du ikke taler helt sandt omkring. Kan vi ikke få svisken på disken her? Jeg giver dig frit lejde, for at kalde det på den måde, og sige, nu sætter jeg mig bare ned, lytter, holder mund, og jeg vil meget gerne have, at du fortæller mig, om der er et eller andet sted, hvor skoen trykker, apropos sko, i vores forhold. Og så kan han jo vælge, hvis hun gør det her, så tror jeg, der er en stor sandsynlighed for, at han vælger at ville tale om det her. Men så skal hun så omvendt også sørge for ikke at blive sur og virkelig lytte. Det er jo lidt svært. Det er svært meget, meget væsentligt, fordi hvis det bliver en afhøring med arkitektlamper lige i hovedet, og at hun sidder og anklager ham for et eller andet, jamen så lukker han i som en østers med det samme. Men det er jo også vildt svært det der med, fordi lad os nu sige, at man for eksempel ligesom har spundet sig ind i altså en eller anden vane med at lyve om for eksempel sexen, og så ens kæreste kommer der og siger, nu skal vi lige snakke, fordi der er et eller andet galt. Jeg er ikke sikker på, at du taler sandt. Så vil man jo straks starte med det, som man plejer nemlig at benægte sig hjemme. Selvfølgelig taler sig, at der er ikke noget i det. Det er ikke noget, vi siger, hvad jeg mener. Ja. Altså, hvordan den anden part, hvis nu man sidder derude og er den, som lyver, hvordan skal man så ligesom sige, okay, ja, den er god nok, jeg har faktisk løjet over for dig, skat? Jamen, det er også derfor, jeg siger, at der er kun en måde at komme igennem det her på. Det er at sige til sin kæreste, svisken på disken, vi slår en streg over det, der er sket, og nu prøver vi at kigge fremad. Og jeg ved godt, jeg har måske gjort nogle ting, der er forkert, det har du måske også gjort. Mm. Så nu kunne jeg godt tænke mig, at du er meget ærlig omkring det her lige nu. Du kan ikke gøre det. Og hvis han bliver ved med at benægte, og det her det fortsætter, hvad skal den her anonyme pige så gøre? Jamen det interessante ved det her, det er jo, at hun har et valg, og det har hun altid. Og hvis hun virkelig lægger sig i selen for at få ham til at åbne op, og han stadig vælger ikke at gøre det her, jamen, så har hun jo et valg, der hedder at sige, prøv at høre her, søde skat, du fortsætter med at lyve, det er ikke interessant for mig. Og så kan hun jo træffe en konsekvens, hvis hun vil eller ikke. Eller også kan hun lide i stilhed, hvis det er det, hun synes, der er bedre. Så der er altså et valg for dem begge to? Absolut. 100%. Og i det her tilfælde mener du godt, at hun kan stille et ultimatum, hvis det fortsætter? I sidste ende synes jeg godt, at hun kan det, medmindre hun gerne vil leve på den her måde. Ja. Vi har fået endnu et brev. Det er en lidt længere en af slagsen, Camilla. Ja, det er fra den forelskede løgnhals, og det er som sagt lidt længere. Hun skriver, at jeg er 27 år og har været i forhold de sidste 3 år, hvor vi har været gået fra hinanden et par gange. Jeg elsker ham meget. Jeg er faktisk stadig forelsket. Mega forelsket, skriver hun, og det samme er han. Men tilliden er ikke rigtig intakt. Det startede med, at jeg var ham utro for 2 år siden, men det tilgav han.
Men det sidste års tid er jeg begyndt at tjekke hans mobiltelefon jævnligt. Han skriver med andre piger, og når jeg konfronterer ham, indrømmer han, at han flytter med andre, men at han aldrig har gjort noget, skriver hun. Mm-hmm. I weekenden tager jeg ham ofte i at lyve om, hvor han har været henne og hvornår han er kommet hjem. Jeg lyver faktisk også selv om stort set de samme ting. Vi har generelt ret så dårlig kommunikation, da vi i stedet laver jokes og ignorerer løgnhistorierne. Men jeg går så rundt og konstant tænker på, hvad det er, der foregår i hans hoved. Jeg føler lidt, at jeg også kan lyve lidt her og der, når han nu også gør det. Burde vi gå fra hinanden, spørger hun, eller hvordan kommer vi af med løgnene og tillidsbrudene? Det var altså en lidt længere smøre, men altså her lyver de jo begge to. Hvad skal hun gøre? Jamen det interessante er jo, at de lyver jo begge to, fordi der er en kæmpe pølle, der ligger lige midt på bordet i deres forhold, som de ikke har fået ryddet op i. Og det er hendes utroskab. Og han har ikke tilgivet hende for det her. 100%. Selvom han siger det, nej, beskriver hun. Nej, det har han ikke. Ja. Fordi han straffer hende ved at flirte lidt med andre kvinder, og det må hun godt lige vide. Og han lader det også hænge i luften sådan lidt. Prøv her, du startede selv, så evbev bussemand, så kan jeg også få lov at gøre det. Og hun den anden vej tænker, nu må han da godt komme videre. Jeg har jo sagt undskyld, hvorfor opfører han sig på den her måde? Og de er glade for hinanden, og alligevel har de ikke tillid, og sådan kører det frem og tilbage. Hvad er løsningen så? Jamen, den eneste løsning, det er, at de går baglæns til der, hvor utroskaben var, og hun siger til ham, prøv at høre her, vi bliver nødt til, som jeg sagde før, svisken på disken og have en snak, der er meget åben og meget direkte, og uden jokes og vittigheder. Hvor hun siger til ham, prøv at høre, hvis ikke jeg har sagt det, så bliver jeg nødt til at sige det meget tydeligt nu. Jeg er så hamrende ked af, at jeg var der utro. Og hun bliver nødt til at gå helt derhen, hvor hun lægger sværene direkte foran fødderne på ham, og siger, jeg kan ikke gøre noget ved, at jeg gjorde det her nu. Jeg kan ikke lave fortiden om. Vi bliver nødt til at komme videre herfra. Undskyld, undskyld, undskyld. Og han skal vælge at tilgive hende. Det er et valg. Det er ikke noget, der kommer skyldende ind over ham som en eller anden følelse. Det er noget, og, han skal vælge. Og hvad kan hjælpe ham til at tilgive? Fordi han siger jo tilsyneladende, at han har tilgivet. Jamen, der er ikke så meget, der kan hjælpe ham til at tilgive. Det eneste, han kan i hvert fald vide, det er, hvis han ikke tilgiver, så går forholdet endnu mere spåner, end det er nu. Og lige nu er det lidt med jokes og lidt flirten og så videre. Det ender galt. Det kan ikke andet end ende galt, fordi tilliden er ved at forsvinde. Så igen med dine egne ord, svisken på disken. Lad os lige rundt sådan løgnen helt generelt her mm-hmm. til sidst. Fordi du mener rent faktisk, og vi var lidt uenige ude bagved her, da vi sad og snakkede før, fordi du kom og sagde, prøv at vi lever alle sammen. I lever også hele tiden. Konstant. Men hvordan hænger det sammen? Jamen løgn er jo interessant, fordi vi alle sammen officielt afskyr løgn. Vi siger jo alle sammen, løgn er noget møg. Og uofficielt så dyrker vi den. Vi accepterer den ikke bare. Vi dyrker løgnen big time. Og det gælder altså eksempelvis socialt intelligente mennesker, folk, der er rigtig dygtige til at begå sig socialt. Det er meget sådan, som jeg sagde før til Camilla, du ser dig endnu mere strålende ud i dag, end du nogensinde har gjort. Og jeg tog det jo til mig, og lappede det i mig. Det jo. Jeg sad faktisk og tænkte, ej, nu går han lidt over stregen, synes ja, jeg faktisk. Du var sådan, og hvad sagde jeg til dig, så er det ikke rigtigt, hvad jeg siger, Morten? Jo, siger Morten, så ja. Og han ved bare, at det er lidt overdrevet det her. Men overdrivelse og underdrivelse er jo også løgn. Hmm. Og vi bruger dem rigtig meget. Men må man tage det? Ja, det må man jo godt, fordi vi alle sammen kender spillereglerne. Mm. Vi ved alle sammen godt, også når vi går ud på en bar, apropos parforhold, og står en fyr står og bager på en pige i en bar, og begynder at sige, hold op, dine øjne er som skovsøger, jeg har aldrig set smukkere kvinde nogensinde. Jeg kunne godt tænke mig at lære dig bedre at kende. Men i parforholdet skal man skrue lidt ned for det, går jeg ud fra, du mener? Nej, ikke med hensyn til den rosende del, og så længe folk kender reglerne og enige om reglerne, så er det okay. Problemet opstår ikke med de hvide løgne, men med de sorte løgne. Der, hvor man bryder de grundlæggende tillid. Og altså, god råd for dig endnu en gang. Tak for det. Men du kan altså skrive på vores Facebook, hvis du har et spørgsmål til vores parforholdsekspert og rådgiver her. Det kan du gøre på facebook.com, efter godmorgen og godaften Danmark. Eller send os en mail på god@tv2.dk. Og så skal vi danse, når vi er tilbage. Efter nyhederne, der kan du møde de udstemte af Vild med Dans i går. Vi ses.